Det er der mange, der er. Where should we start? Der er mange. Altså... Marvin Pure. Marvin er... George. De der hitchhiker-støvler, han bor i, han kører i øjeblikket. Altså, det er helt galt. Men jeg er også blevet skiftet ud ved halvlejen et par gange. Ja. Så det fortjent. Kan ikke være mig. Det var også fortjent. Men det er jo blevet Rurik, og det er jo også, han har jo gjort det rigtig godt, så det har været, fuld fortjent, så han nåede at spille så godt, så han fik lov til at holde jul op i Stavanger sammen med Ståle op i hans. Han har sådan en hytte, som ligger nede på, sådan på en klippe, der holdt de jul. Lige præcis. Mig og Ståle. Os to. Alene. Candlelight. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.